she doesn't play by our rules. But she's our best intelligence expert. I dag er der biografpremiere på actionbraget Atomic Blonde, som er instrueret af David Leitch, en af de to instruktører bag den første og fornøjelige John Wick med Keanu Reeves. Og denne gang er det en veloplagt Charlize Theron, der uddeler tæsk foran kameraet. Your contact is David Percival. Welcome to Berlin. I'm David. Don't shoot. I've got your shoe. Den sydafrikanske skuespillerinde spiller en britisk undercover agent, som sendes til Berlin i 1989, blot få dage før murens fald. Hun skal både optravle en mikrofilm spækket med hemmelige oplysninger og en forræder i sin egen organisation. Og undervejs støder hun sørme også på en russisk KGB-agent, der spilles af danske Roland Møller. Vi mødte forleden den prisbelønnede danske skuespiller, som de seneste år har brilleret i film som Nordvest, Underverden og Under Sandet, og som også snart skal spille Tordenguden Thor i en live-action-udgave af den klassiske danske tegnefilm Valhalla. En film, der i øvrigt også er fra 1980'erne. Og hvad husker Roland Mund bedst fra den tidsperiode? Jeg husker som en rigtig glad periode, da muren faldt. Altså ligesom der var håb for verden. Og man så østtyskere og vesttyskere stå og kramme hinanden, og folk tog sten med hjem fra muren. Jeg husker det som om, at nu går det den rigtige vej i verden. Ja. Det gjorde det så ikke. Nej. Nej. Men jeg husker den periode i mit liv ret tydeligt, og jeg husker den som problemsfri, og der var håb for verden. Og så husker jeg også musikken. Ja, det var det, jeg skulle faktisk til at spørge om. Altså, ja. Der er jo masser af fede 80'er numre med i filmen. Der er super fedt soundtrack til. Altså, jeg var virkelig positivt overrasket, da jeg så den. Også fordi det er en fed film, og jeg er ved at tage heldig at få lov at være med i. Men det var jo rent faktisk sådan, nu kommer der en lille guldkorn, at David Bowie skulle jo have spillet John Goodmans rolle. Nå, shit! Men han var desværre syg, da de spurgte ham. Men det, han gjorde i stedet for, det var, at han gav dem faktisk to musiknummer, som er kommet med i filmen. Så det er også ligesom, det er jo David Bowie, hvor blev stor i Berlin dengang, og filmen foregår i Berlin. Så det spiller bare rigtig fedt soundtracket, der er med til filmen. Men det er cool, fordi jeg synes, jeg kan huske, da vi talte sammen på Under Sandet, det var sådan slutningen 2015, det tror jeg, det var deromkring, hvor produktionen var i gang på Atomic Blonde. Fordi jeg sad jo og tænkte, fordi du startede jo med sådan at tale tysk i din allerførste scene, så jeg tænkte, om det var Under Sandet, der havde ledt lidt til det, men det har været lidt for tidligt, så hvordan kom du egentlig med ombord på filmen? Det var Under Sandet. Nå, okay. De havde set den på festivalen i Toronto. Nogle af producerne. Og så Charlize, hun holder ret meget øje med, hvad der foregår i Danmark. Hun kan godt lide det, vi laver her i Danmark. Og så havde hun set Under Sandet. Hun har også set Nordvest, faktisk kunne være løgn. Og så ser hun, hun vil gerne meget med den her film. Og så var det en lille bitte rolle. Og faktisk ret stor. Jeg ville faktisk skudt lige med det samme. Og så var jeg så heldig og fik lov til at skype med instruktøren og en producer og have en snak med dem. Og så vendte de tilbage dagen efter og sagde, vent lidt, vi har en anden rolle til dem. Og så blev jeg opgraderet til russisk KGB-agent. Ja, uden at afsløre for mig, så kan jeg da godt afsløre, at vi alle sammen kommer under kærlig behandling af den her feministiske super-action-heldin, som Charlize Theron, hun er i den her film. Good evening, Agent Broughton. I chose this life, and someday it's going to get me killed. Der er ikke nogen tvivl om, som der også står på plakaten, at Charlize, hun er badass. Det er hun. Og jeg elsker hende, fordi hun tør at give mig chancen, ikke? Altså et uprøvet blad for Danmark, og endda opgraderer mig, ikke? Og jeg spiller russer, og jeg skal tale tysk med russisk accent, jeg skal tale engelsk med russisk accent, og så skal jeg tale russisk uden accent. Og det var da noget af en prøvelse, ikke? Men jeg vil sige, at Charlize, hun lærte mig på den hårde måde, hvad fanden det egentlig drejer sig om, det her game. Altså, jeg er meget taknemmelig for, at hun har givet mig den her chance. Og det fede ved det, det synes jeg faktisk, hvis jeg mærker til action-scenen, det er, når en mand slår én gang, så slår Charlize tre gange. Og hun bruger elementerne omkring sig. Hun bruger alt, hvad hun kan komme i nærheden af til at slås med. Og det synes jeg faktisk er meget fedt, mere realistisk, ikke? Hvorimod, når man ser andre action-heldinder, så er nogle gange så slås de som en mand. Det gør Charlize ikke i den her. Hun slås som en kvinde. Altså, hun bruger bisetricks, og hun tænker sig, og hun bruger hjernen frem for musklerne. Og det er hendes fordel, og det er det, som jeg siger, men vi kommer alle sammen under kærlig behandling her af en feministisk superheldinde. Og jeg synes, den fungerer. Det er jeg ret stolt over ved en del af. Den kado skal den have. Den tager det seriøst, det her. Men er der en del af dig, der også er lidt ærgerlig over, at du ikke fik lov til at sparke røv i de der store, vilde action-sekvenser også? Ja,
Faktisk, fordi jeg føler lidt, at jeg er en actionman også, ikke? Og den anden rolle, jeg havde, da jeg læste den først, det er en actionrolle, hvor jeg skyder nogen, og der er en skudduel og en biljagt og sådan nogle ting, og det var sådan, yes, endelig skal lave noget action. Og så sagde de til mig, at jeg var blevet opgraderet til næste ting, yes! Og så læste jeg den, og så var jeg så blevet opgraderet til topbossen, ikke? Og han har folk til at lære sig beskidt arbejde, så der var ikke noget action. Jeg har ikke fået lov til at lave noget action endnu. Det er bare mig, der uddelegerer ordre. Ja. Og så laver min stuntmand tingene for mig, som for øvrigt var de sejste stuntmænd, jeg nogensinde har arbejdet sammen med. Men instruktøren er jo netop også gammel stuntmand og stuntinstruktør, ja. Ikke? Og var selvfølgelig med til at lave John Wick, den første John Wick også. Har du egentlig set den, og kan lide den? Jeg blev tilbudt at være med i John Wick. Ja, men jeg kunne ikke få mit visa hurtigt nok. Og så heldigvis så kom Charlize og lige redde mig røven, fordi den er jo optaget i Budapest og Berlin, ikke? Så der behøvede jeg ikke noget visum. Men det var faktisk John Wick, der drengene derfra, der første øje på mig. Det var så David Leitch, som er instruktøren på den her film, som så sagde, så vil vi gerne have ham over på den her film, hvis han ikke kan være med hos jer. Det må også være interessant at opleve det der helt andet store internationale filmmaskineri, kontra for eksempel Tobias Lindholm og Michael Nors film, ikke? Der prioriterer det sådan autentiske, det lidt mere nedbarberet. Det må være en helt anden proces at være involveret i. Ja, det er to vildt forskellige ting. Det er der ikke nogen tvivl om. Tobias og Michael, de lytter mere til deres skuespiller, ikke? Og de har det også sådan, altså de hviler meget i deres historie, og Tobias er sådan set ligeglad med, hvordan du egentlig gør tingene, bare du kommer fra A til B, og det er troværdigt. Og det er fantastisk at arbejde med sådan noget, hvor man får noget frihed, og man føler, man bidrager med et eller andet. Hvorimod i en Hollywood-film, der kan man godt føle sig som en stripper, der har hyret til at gå ind og lave et nummer, ikke? Og så ud igen. Det er nogle ting, man skal lære. Det er noget spil, der er lige så meget spil bag kameraet, som der er foran kameraet. Og det er nogle ting, man skal lære. Ja. Men har du fået blod på tanden til at være mere med i det her store internationale maskineri, eller man skal kalde det? Penge nu engang en god motivationsfaktor, ikke? Og jeg har strugglet stadigvæk. Der er folk, der tror, at nu har jeg ramt jackpotten, og det har jeg jo ikke. Altså, jeg laver rigtig mange casting, som jeg ikke får. Og vi arbejder stille og roligt op og hakker af hele tiden, hver gang jeg har fået lov at være med i en stor film, så kan man hæve sit honorar. Men når det så er sagt, så det er ligesom sådan en ting, jeg kører med udlandet, så kælder det om at arbejde sig op, men jeg er ikke for fin til at stille gratis op til en kortfilm, hvis jeg føler, at det er en instruktør, der har noget at byde på, eller tage en mindre rolle i en anden film. Det er jeg bestemt ikke for fin til på nogen måde, altså, når det er sagt. Så det er sådan lidt, man jonglerer lidt to bolde på en gang, ikke? Fordi den der Hollywood-ting, den kører snor lige efter et schema, ikke? Og det er også fedt at prøve at stå på sådan et sæt, men jeg synes, det er fedest at lave europæiske ting. Ja. Det er mere nede på jorden, og det er øjenhøjde, og man mærker hinanden, og man føler, man bidrager med et eller andet. Og budskaberne ligger mere subtilt imellem linjerne og sådan noget, hvorimod Hollywood, der pinsler de det gerne ud for dig, ikke? Ja. Altså skurken er ond, og den gode er god, ikke? Du skal ikke være i tvivl, og der føler jeg nogle gange, man godt kan tage ned til publikum, når man laver film sådan. Men på den anden side, så er det også nogle gange, så vil man bare se en film for at blive underholdt. Og så kører det jo fint med sådan en Hollywood-model. Men jeg kan godt lide at blive stimuleret, jeg kan godt lide at blive udfordret, jeg kan godt lide, at man skal tænke lidt. Og der har vi en anden indgangsvinkel på det i Europa, når vi laver film herovre. Ja. Så mit drømmescenarie er, at jeg kan rejse lidt frem og tilbage, være med i en god Hollywood-film et par gange om året, og så lave nogle lidt mindre independent-film måske herhjemme, hvor man rykker lidt på nogle andre ting, og man viser, at man kan noget andet, ja, end at være intimiderende hele tiden. Ikke? Ja. Og jeg bliver nødt til også lige at høre om nogle af de her fremtidige spændende ting, fordi jeg synes jo, det er helt fantastisk, du skal spille Thor i Valhalla. Mm. Altså, det glæder mig helt vildt meget til. Altså, der er jo mange af os, der selvfølgelig netop også er vokset op med tegnefilmen, og synes jo, den er helt fantastisk, og ja. Thor er en karakter, der virkelig stikker ud i vores minder. Altså, hvordan skal det være at spille Thor? Altså, det bliver da fedt. Det er et godt spørgsmål, ja. Altså, jeg blev vildt glad, da Fanar han sagde, at han havde mig i tankerne sådan her, og jeg kender også tegnefilmen Valhalla rigtig godt, og jeg kender også de nordiske sagaer rigtig godt, og har altid interesseret mig for det. Så selvfølgelig var det mig, der skulle spille det, og jeg blev glad. Og så satte jeg hjemme der, og så ramte nervøsiteten mig. Fordi det gik op for mig, at han er jo ikke blevet portrætteret troværdigt før. Altså, den der Thor fra Hollywood Marvel, den kan vi jo ikke tage seriøst. Det er jo nærmest blasfemi. Ja. Så den tæller ikke. Og så var der ikke noget. Altså, og alle, som du selv siger, har et forhold til Thor. Alle ved, hvem Thor er. Alle er vokset op med ham, og alle har et billede af ham inde i deres hoved, som de selv har malet et eller andet sted. Ikke? Så er der selvfølgelig et tegneserie en figur af ham, hvor han har kort rødt pagehår og et rødt skæg. Og lige så gik det op for mig, hold nu kæft, det er altså en kæmpe opgave, jeg skal tage på mine skuldre, at jeg skal portrættere Thor. Ja.
Så det er blevet lidt nervøs. Og nu arbejder vi lidt med, at nu må vi se, nu er der heldigvis nu er der et godt stykke tid til, at vi skal i gang med at filme. Men jeg skal ind og finde ind til, hvem Thor er, og hvordan jeg rammer ham troværdigt, fordi ellers så falder den til en jorden med et kæmpe brag. Så det er måske nok en af de største opgaver, jeg har sagt ja til. Ja. Fordi jeg ved, at der er så mange, der har et forhold til ham, ligesom mig selv. Men som sagt, så er vi jo flere, der fungerer godt under pres. Og jeg tror nogle gange, så skal man ud, hvor det er farligt, før man laver noget, hvor man imponerer folk. Ja. Man skal ud, hvor man kan risikere at falde og flop gevaldigt. Ikke? Ja. Man skal ture og gå derud og gøre de der ting. Ellers bliver I ikke imponeret. Nej, det er jo det. I er jo ikke helt dumme jo. Og har en lille filmmand inde i maven alle sammen, hvor en mening om, hvad der er godt og skidt. Ikke? Og der skal vi helst ud og stimulere lidt, og overraske jer, og underholde jer, og indfri jeres forventninger. Det bliver pisse nemt. No pressure overhovedet. Nej, nej. Altså, nej. Er du virkelig den store Thor? Altså, jeg tror virkelig på projektet, jeg tror på Fanar, jeg tror på hele holdet bagved, og jeg tror på Adam, der sidder og skriver manuskriptet, og jeg tror på producerne, og jeg tror på Dixon, der skal filme det. Det er et godt hold, han har samlet, og de kender hinanden nu, og de er godt samtømmer. Jeg var jo så heldig at få lov til at være med i Underverdenen, hvor vi lige kunne mærke hinanden anden. Og der har jeg det rigtig godt med Fanar, fordi det i virkeligheden gælder om, når alt kommer til alt, det er jo ikke... Altså ligesom når du laver musik, du behøver ikke den bedste guitarist, den bedste trommeslager, den bedste sanger for at lave magi. Det er mere vigtigt, at de har det godt sammen, at de svinger, at der er kemi, og det er det samme med film. Det er helt vildt vigtigt for mig, har jeg opdaget, at hvis jeg har god kemi med instruktøren, så stoler jeg på ham, og så tør jeg at gøre de ting, han siger blindt. Men det er også vigtigt, at kameramanden klimer, for det kan man også se. Det er vigtigt, at lydmanden, det er vigtigt, at vi alle sammen vi spiller sammen, og vi har det godt, fordi det smitter af på lærredet. Og så yder man også bedst på den måde. Og der har jeg en rigtig god fornemmelse med det hold, der er samlet. Ja. Så langt, så godt. Så kan det blive svært altså, at portrættere jætter, og de der slag, der skal være mellem jætterne og sådan ting. Altså, det er jo dyr. Ja. Dyre produktioner skal i gang, så jeg håber virkelig, at der er penge nok til det. Men ikke andet, så må jeg jo stole på Fanars geniale hjerne, jeg skal finde en måde at komme rundt om det på. Ja. Du er så badass som ham med KGB-agenten, og nu har vi jo efterhånden rigtig mange af vores seje skandinaviske brødre og søstre, der giver en gas jo i Game of Thrones. Så jeg tænker også, nu hvor du spiller Thor, så kunne jo, altså så er det måske ikke så lang distance til Game of Thrones. Er det noget, du havde drømt om at kunne være med i den også? Det, selvfølgelig. Hvem vil gerne være med i Game of Thrones og Vikings, for den sags skyld også. Og jeg har også castet til dem. Begge to. Flere gange. Men ikke fået noget af det. Og sådan er det, kære kollegaer derude. Man får mange afslag i den her branche. Og sådan er det bare. Ja. Men der er jo et par sæsoner endnu, altså, så jeg håber, der er stadig krydser stadig fingre på, at det er... Ja, vi må bare sætte nogle trolls i gang og begynde at skrive til dem. Ja. We want Roland. Før vi smuttede, fik vi også serveret lidt ægte Fyns brunsviger fra Møller. Som man jo nok kan høre, kommer manden fra de fynske breddegrader, og det var endda hele 20 år siden, at Møller sidst havde fået et stykke af verdens bedste kage fra kagens hjemsted. Vi kan ikke få nogen brunsviger herovre mere. Nej, slet ikke ordentligt brunsviger, vel? Og jeg vil også sige, at nu er jeg jo hele tiden på slankekur, og den passer ikke så godt i slankekuren heller. Sukker og stivelse, hvidt brød til... Ja. Jeg tror, der er 600 kalorier i, synes jeg har læst. 600 kalorier? Ja, sådan i ét stykke. Hold nu kæft. Den smager dejligt. Ja, gør det ikke det? Jo, det gør jeg. Ja. Hvad så? For f***s sake. No. Du skal endelig bare give den gas. For the sake of showbiz. Ja. Nu skal jeg ud og løbe dobbelt så langt på grund af dig. Det vil du godt, ikke? Ja, det beklager jeg. Men det smager sgu godt. Ja. Altså, der var barn, ikke, der kunne man godt finde på, så købte man et franskbrød. Ja, så fik man det flækket på midten. Ja. Og så lagde man brunsviger ind i. Ja. Jeg tror ikke, jeg har fået glutenintolerance eller noget andet. Så meget som jeg spiste det. Jeg tror ikke, det er, fordi vi i Fynborg, vi har simpelthen et eller andet blod, fordi vi er så vant til at spise brunsviger, at det sådan, kroppen har bare udviklet sig over millioner år til at kunne modstå så meget, ja, så meget sukker. Fynsk brunsviger. Ja. Fanden er det for noget, altså. Du kan få en flag fynsk brunsviger, hvis det Jamen, det gik fint nok. Det er det sædvanlige cirkus med alle de sædvanlige spørgsmål, og så kom jeg med en eller anden brunsviger, jeg skulle stå og smage, mand, og den tørreste lort, jeg længere har fået. Ja. Jamen, sådan er det. Hey, Roland? Ja? Kan jeg lige få min mikrofon igen? Den, jeg tror stadig, den sidder på dig, faktisk. Ja, lige senere. Jeg tror lige, den har bare lige kørt et par minutter, ikke? Men jeg tror ikke, ja. Det vidste jeg godt. Gør du? Nå, det vidste du godt. Nå, okay. Jamen, det er fint.
Er det okay? Det var god grundfly også, ikke? Jo, det smagte rigtig dejligt. Ja, ikke? Jo, for søren. Jo, jeg er også stærkt tilfreds, altså. Ja. Nice. Jamen, tak for den her gang. Det var en fornøjelse. Velbekomme. Ja.